Not good. Jeg kan lige lide det. Det er dig, der ikke har Nej. fået din nails, hvis det er. Wano. Sådan en. Nej, så nu er det bare sidde og vente. Jeg har hittet dem alle sammen. Har du? Laver den? Nu har jeg også addet dem alle sammen. Eller, jeg kunne write ham der den tredje. Ja, men yes, du kan bare, hvis du trykker trekant, så kan du se det der Activision ID, så kan du bare ændre til PSN. Hvordan fanden ser de tiden? Ja. Det var et 15 minutter langt klip. Og når man adder dem, og så, eller 10 minutter skal det være. Ja. Så er der no-show til første map, så ind i et kvarter fri, og så er der no-show til andet map også. Gå 3. Nope. They haven't accepted. Fucking GB rank er clean, man. Min? Ja. Hvad er den? Og en key. Så fem er clean ud. 16.000. Det skal godt være. Clean as a motherfucker. Snakker lige noget engelsk engang med sådan noget for at bare få et eller andet mere proof med et Hvad? klip. Og sige sådan... Hvad fanden... easy win. I haven't accepted yet. For the main clip. Easy W. N-ord, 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 N-ord. Nej. La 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 la. Accept my invite. I play Pokemon. See.
Du kan bare lige komme ind, hvis der er bare for... Jeg troede lige, at det var dem, der invitede mig, mand. Ja. Oh my god. Jeg kiggede bare på min skærm, så tænkte jeg, hvad? Og så popper det op med sådan en PlayStation invite. Og det var Gjergaard, der invitede. Det er ikke også så skrevet til alligevel, så... Er det ikke? Nej. Nej, det er sgu. Det er sgu dem. Nå, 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 nå. Jeg bliver bare ved med at gå ind på det der ur, hvor man kan se tiden. 7. 3 minutes. 3 minutes. Nå, jamen så. Just add them again, so. Hold on. Minister, 2 minutes. Lidt mere, ikke? Det er kun til første map, at der er forfærd der. Det var jo grine, hvis... hvis de joiner til map 2, og så vi vinder dem. Fuck, gå ned ad, mand. Jo, men vi vinder den. Åh ja. I searchen. Fanden er der noget, der kan search mig hjemme. Jo. Jeg tror også, det er noget i et free run. Ja. Et minut. Second. Det er 10 minutter, ikke? Jo, for første map. Ja. Og det er også der hoster Miami. Ja. Ja.
Jeg har tre forskellige uger, hvor man kan kigge tiden på, så der har gået ind hver gang også. Åh, jo. Det er okay, der er det måske lidt svært at se. Jeg har flight plan. Ja. Little flash og off duty. Come on. Det er ikke... Okay. Jeg ved, det var der en, der har accepteret mig. Nok røven. Shut the fuck up. I hope it don't fall. Fuck, det er nøjere, nu har jeg siddet og kigget på dit billede i 12 minutter. Jeg har reportet vores billede. Stiger den, eller? Ja. Nå, du filmer noget på Game. Ja. Hvor kigger jeg så endda til nu? Der er sådan en eller anden trippy. Trippy trippy. Jeg har haft det lidt bedre. Åh, det ser godt ud. Wow. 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 Easy win. Så lige laver desperate lyde. Come on. Jeg skal lige huske den anden gang, når jeg skal på arbejde, så lige tage en pb, inden jeg tager afsted alligevel, eller hvis der er en til klokken 6 eller sådan noget, så jeg kan report. Det skal være fucking genialt. Sådan noget lort, hvis ja. Ja, så er det jo. Ja. Jeg requester lige cancel. Hva? Jeg laver sjov. Jeg sagde bare, at jeg ville gøre det. Fanden var det? Hvad? Så sagde du? Det var bare mig, der slog foden op i bordet. Nå. Åh, nå. Ja. Nå, ja, ja. Var du sur? Ja, ja, fanden. Ja, fanden. Fanden, ja, du? Det er så det her. Bum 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 bum. 10 seconds dog. Easy win. Gemmer du op, uploader du eller noget? Yep. Nice. Making a ticket. Hold din kæft.